Vi er en organisation, som har talt hernede på havnen. Vi er en del af Roskilde Oplevelseshavn. Vi er faktisk 3 grupperinger. En, som beskæftiger sig med miljø og formidlingen af det. En, som har en gren, som hedder Kutlingen, som vi skal ud og sejle i om lidt. Og så er vi en gruppe mennesker, som dyrker muslinger i fjorden. Det er sådan, at muslingerne de renser vandet i fjorden og er med til at gøre det renere, end det ellers ville have været. I og med, at muslingerne filtrerer 6 liter vand i timen, så kan man prøve at gange det bare med et døgn, og så kan man prøve at gange det, hvor mange muslinger der er derude. Der er rigtig mange muslinger i Roskilde Fjord. Det vi ved, det er, at saltholdigheden herinde er lav. Samtidig med det er iltindholdet lavt herinde i den inderste del af fjorden. Vi har en line liggende her lige uden for havnen, og så har vi altså linerne liggende faktisk fra Vedelev Havn og så helt op til Eskilsø. Og der er saltindholdet højere, iltindholdet er højere, og så er der en større gennemstrømning. Det betyder faktisk, at de muslinger skulle meget gerne vokse bedre. De her muslinger, som ligger herinde, de er fyldt op med alger og fedtemøg. Og det betyder, at de indimellem, så slipper de faktisk, men de har sådan nogle tråde, som de sidder fast på hinanden, og på de sokker, vi har, så sidder de simpelthen fast på, og så bliver det sådan, at når de så ikke har ilt nok, så slipper de i håb om at finde et bedre sted. Men iltindholdet er faktisk endnu lavere, når vi kommer ned på bunden. Vi risikerer faktisk, at der ligger det, der hedder et ligklæde dernede, og det vil sige, at der er altså svovlbrinte dernede. Vi havde muslinger, der forsvandt alle sammen næsten fra vores sokker. Så havde vi mistanke om, at det var edderfuglene, der var på rov og tog vores muslinger. Og derfor så har vi gjort det, at vi har taget på nogle af strømperne, har vi lavet i vinters, nogen har lavet de her ruser. Sådan en ruse her, som vi har sat udenom. Der er muslingesokken derinde, fordi så kunne edderfuglen jo ikke komme ind og spise vores muslinger. Når vi kigger herind, der er sokken herinde. Hvis vi kigger tæt på, så kan I se, det er et mylder af småliv, som han snakkede om, ikke? Af alle mulige små krebs. Så de her små snore, der er her imellem, hvor dem vil de så knække, når de vokser så større, så knækker de snore. Og så på et tidspunkt, så tager vi sokken op, og så tager vi alle muslingerne ud. Og så tager vi de store, lægger vi for sig, og dem spiser vi. Og så tager vi de mindre muslinger, der ikke er spiseklar endnu i størrelse. Og de helt små muslinger, som først lige er begyndt at starte med at vokse, dem lægger vi så hver for sig i nogle andre bunker, hvor vi så har sokker, der passer til dem, som vi putter dem ned i. Det er ikke kun muslingerne, der gør det. Altså muslingerne er med til at sikre, at fjorden bliver lidt bedre. Men altså, den er jo slet ikke i balance, den her fjord. Altså, da jeg var barn, der kunne man simpelthen gå over i Bagvejlevig og blive ål. Det vil altså sige, at man simpelthen kunne gå igennem ålgræsset, og så kunne man simpelthen med en stampe ål frem. Det kan man slet ikke mere. Der er slet ikke nogen bundfisk tilbage næsten i fjorden. Der er nogle ål, og der er nogle kutlinger, men der er slet ikke nogen skrubber og bivar, som der var, da jeg var ung. Fjordens miljøtilstand er ikke optimal. Vi skal arbejde på at få bedre forhold, således at vi får nogle bræmmer, som kan samle alt det kvælstof op, som landbruget smider ud på markerne. Men det er jo især ude i det gamle Ramsø og det gamle Lejre Kommune, hvor vi skal arbejde for det. Der er jo rigtig mange brugere af fjorden, som gerne vil have en renere fjord at være i. Det er både med hensyn til miljøet, men altså også hensyn til dem, der svømmer, dem, der sejler kajak, dem, der sejler osv. Der er rigtig mange, og dem, der bare går tur langs med fjorden, er jo alle sammen interesseret i, at vi har en flot og bæredygtig fjord at være i. For det første, så kan man sige, at muslingerne indeholder flere proteiner end oksekød. Så er den mere CO2-neutral end gulerødder. Og så kan man, hvis man spiser det, der hedder linemuslinger, så er man også sikker på, at havbunden ikke bliver ødelagt. Altså, vi er en del af Roskilde Oplevelseshavn, og vi er 80 medlemmer i dag, og af dem er de 75 medlemmer også af Fjordhaven. Og det vil sige, at af dem er de 45 aktive fjordbønder. Det vil altså sige, at det er nogen, som kommer en gang imellem og tager med ud. Og så er vi en lille gruppe på en 15-20 stykker, som kommer næsten hver gang, altså som er med til alle møderne ude at sejle og så videre hver gang. Men altså, der er plads til rigtig mange folk, som er interesseret i muslingerne og til at være med. Og man går simpelthen ind på Roskilde Oplevelseshavns hjemmeside, der kan man melde sig ind. Der kan man vælge at melde sig ind så i Roskilde Oplevelseshavn. Det koster 100 kroner. Så kan man vælge at støtte Fjordhaven
Det koster 200 kroner, eller man kan vælge at blive aktiv medlem. Det koster også 200 kroner.